arbejdere. Det giver lidt mening faktisk. Jeg bliver her. Nu føler jeg mig lidt dum. Men det er okay, det er jo, det gør jeg så ofte jo. Endelig. Dumme. Sorte rar. Du dø med dig. Så kan vi se, hvad vi har opdaget nu. Njau. Njau. Der er en, der er til fange lige der. Fedt lille bur, han har også. Grundskole. Aha. Hjemmebrænderi. Ja, cool nok. I det meste fik jeg derude noget af kortet nu. Jamen så. Det var det. Kunne det være, at jeg skulle gå herover og få ryddet det her vejen, så jeg kan kigge lidt på den der lufthavn der. Det er faktisk lidt interessant. Nå, vi skal finde en nem måde at komme ned på. Lige så stille og roligt. Lige så stille og roligt. Jeg tror ikke engang skade af det der. Hold da helt op. Der var sgu lige en fil af helikopter her på vejen, så den stod der lige. Det ville gøre det lidt nemmere at komme herop, tror jeg. Hvis jeg kan holde den i ro. Hallo? Den her vej her, tak. Au! Okay, det skulle lige være lidt sværere alligevel. Oh man. Gå væk. Tak. Stige, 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 stige. Jeg er stadig ikke hele vejen op. Nej. Er du seriøs lige nu? Det var ikke særlig smart det der, synes jeg, tror jeg. Endelig. Kom nu, udlæg. Tak. Det var meget mere ballade, end jeg håbede på, at jeg skulle igennem. Specielt når jeg havde en helikopter og alt muligt, men... Den besluttede sig for at eksplodere. Nå, lad os se, hvad jeg har fundet nu. Ashram. Ingen anelse om det her. Farfuld. Er det en krokodille, det der? Det er en krokodille. Wow. Så er på statuer en lille løvebase. Ah, sat. Nå. Så skal jeg bare hele vejen ned igen. Trophy. Radiotavshed. Ja, det er nok bare en standard en. Men for det der, man har udryddet sådan næsten halvdelen af... af radiotårnene. Så er jeg næsten nødt til at tage over og prøve at kigge på lufthavnen her. Se hvad det hele går ud på derovre, om simpelthen ligesom i nærheden af GTA eller sådan noget. Nå, hvad kan vi gøre ved dem der? Javel. Nå, er der noget herovre jeg kan flå? Det ser der ud til. Ah, kan jeg flå? Det er nørd, kan jeg det? Nå, okay. Fik bare en fjer i stedet for. Ah, jeg brænder! Nå, her er vi i lufthavnen. Jeg kommer lige forbi. Sølle lufthavn. Hvad må man sige? Jeg er skuffet. Kan jeg så flyve en flyvemaskine eller sådan noget? Nå, der er fly. Der er fint fly. Okay. Må jeg komme ud herfra igen? Tak. Flyvemaskine! Flyvemaskine, flyvemaskine, flyvemaskine! Må jeg flyve den? Eller er det bare sådan et... udstillingsnede? Må jeg flyve den? Kom nu! Jeg vil flyve den! Ah, den har ikke noget specielt omrids på sig. Man kan se den på kortet, men... kun som en del af kortet. Ja, vi tager på helikopteren derovre i stedet for. Det var noget af en... trist lufthavn, det her. Så er der lige et W her, som jeg synes, vi kan kigge på. Se, hvad det går ud på. Se på det hovedet står for at hoppe videre. Ja? Ja? Son of Mohan Gale. Golden Path founder shot dead. Raised by your mother stateside. Now back in Kirat.
Who is this? You can find that out after you help me land my bird at the airport. And why would I want to do that? You're in this to fight the good fight and shoot bad guys, not play 20 questions. The sooner you help me, the sooner you can get back to evoking stand your ground laws on foreign soil. Besides, I have intel for you. Hello? Are you still there? Ah, great. Jeg har lige været i lufthavnen, helt ærligt. Steins næsehorn. Øj. Skulle bare hele vejen herind for at se et dødt næsehorn, og så skal jeg hele vejen tilbage igen. Infiltrere lufthavnen. Skal jeg også infiltrere den? Åh, oh, kom en granat. Bang. Sorry. Nu er der kommet en større helikopter derovre. Ja, jeg tror, det er for sent. Jeg har sådan fået dem til at opdage mig. I'm at the airport. Good. I did a flyby earlier and spotted some snipers. Clear them out. And remember, we have a common enemy. Taking out Pagan's men will make it easier to secure the airport for your golden path, comrades. Right. One more thing. You'll need to keep a low profile, like a Republican living in San Francisco. No alarm. Don't get spotted, period. I've got a meeting with the commander stationed at the airfield, and I don't want him to know I have an ace up my sleeve. Once you're done, call me. Nice. Mere stealth. Det var lige det, jeg ønskede mig. Det var lige det, jeg ønskede mig. Mega fedt. Åh, oh, fuck, der er sgu en lige der. Han kigger på mig lige nu, men han kan vist ikke se mig. Nice. Det kom. Der er 6 i alt. Jeg har 2 pile tilbage. Det kan nok blive sjovt. Er der stadig, så den kan reloade? Mine sager. Få lidt flere piler måske. Åh, oh, der var en lige der, så lød til. Ja, der er i hvert fald en laser-ting der. Laser-ting. Prøv at komme på den her stige her. Håber på, at der ikke er nogen på den anden side. Hvis man kan sige det. Det var tæt på det der, at han sidder mig. Hold da op. Hold mig til muren her, så det er, de ikke ser mig. Er der en der? Nej, der er ikke. Jeg kan lave noget tårn. Der er, jeg troede, det var tårn et øjeblik. Åh, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. Hyh. Hvad havde jeg ikke lige set? Kan jeg ikke? Nå, okay, det er bare... Knive det der, det kan jeg ikke samle op til ud til. Håber jeg ikke kan blive opdaget herfra. Ej, der sidder han godt jo. Jeg lige cigaretter. Stille og roligt. Jeg er sikker på, at jeg kunne se dem hele tiden. En der. Der var også en derovre. Det var 3. Så mangler der en til. Og der er også noget der, men det er ikke sniperne. Den sidste må være i denne retning her, kunne jeg næsten forestille mig, eller ikke. Åh. Oh. Nu er der flyvemaskiner derhenne. Nej. Vent, nej, der er den sidste skud her. Okay, cool. Jeg burde næsten kunne nakke ham herfra, men jeg ved ikke, om jeg tør risikere det. Jeg tror, jeg spurter ned den her vej her og snupper ham derhenne. Nice, flat bil. Nej, hvor jeg håber, jeg kan komme til at flyve den her. Nej. Eller jeg håber faktisk mere på at kunne flyve i fly. Det er jeg lidt mere interesseret i. Er det en hund, de har der? Så ser jeg så, at de havde en hund eller sådan noget. Nå, okay, det er bare ham, der sidder ned. Det var bare det. Ok.
knæskyde ham herfra. For jeg tror ikke rigtig, jeg tror ikke, jeg kan gå hele vejen den vej der, så... ikke blive opdaget. Ah, der er et eller andet her. I kan se mig. Tak. Okay, det er noget her, jeg kan bevæge mig i. Jeg tror ikke, de kan høre mig, hvis der er løber. Jeg kan bevæge mig herind. Cool. Kommer jeg meget tæt på dem i hvert fald. Håber, der ikke er noget, der sådan overrasker mig på den anden side. De der, de ser ud, at jeg gik en anden vej, så... okay, super, der er en mur i vejen. Han er lige deroppe, ham der. Okay, nu burde vi gå for ham. Super. Lad os. Fuck. I så det. I så det. Åh, nej. Det er rigtigt. Bare kom der. Super. Super. Om lidt går det galt. Og så bliver jeg sur, fordi jeg skal gøre det helt om igen. Jeg kan bare forestille mig, hvad det sker lige om lidt. Kan jeg nakke ham herfra? Super! Det kan være, jeg kan nakke det herfra så. De opdagede mig jo ikke! Jeg kunne have skudt fra hvilken som helst retning af. Men de kunne bare stadigvæk se det. De vidste jo godt, jeg var der. De vidste jo godt, at jeg var der. Nej, hvor er det dumt det her. Helvede, mand. Forfra. Dejligt super. Okay, it's safe to land now. I took out the snipers. Nice work! I'm coming in for a landing! Get to the control tower and call me when you're there! Og kontroltårnet er derovre. Nice. Men det meste er der kun de der tre, der er tilbage, så... de skal bare ikke se mig. Der kan jeg ikke komme forbi. Der er vist ikke noget, der løber nu, fordi at der er kun de tre, der er tilbage, ser du til. Jeg kan ikke løbe herinde, by the way, fordi at det er trods alt meget smalt, så jeg går på mine ikke på knæerne, men... går meget bukket lige nu. Kom nu, opsæt desse. Der var vi. Hvis jeg kommer derover for at vide, at jeg skal nakke de der tre der, så bliver jeg så lidt sur. Det tror jeg så godt, at jeg vil indrømme. Op med dig, lille ven. I'm in position. Stay there and watch my back. I've got a quick little sit down to deal with before we can chat. If this meeting goes south, I'll give you a signal. Ooh. What kind of signal? When I say Reaganomics, open fire and don't stop till all the bad guys are gone. Reaganomics? Okay. I'm gonna keep this channel open, but stay quiet. I don't need any distractions. This guy could be a little jumpy. Got it? Got it. Good. Here we go. Så jeg kan ikke gemme den her væk lige nu. Change of plans. What's that now? I said change of plans. Yuma wants me to bring you in. You kidding me? You can't do that. We had a deal. You and your plane aren't going anywhere. I'm taking you to Yuma. Well, let's try to work something out, okay? There's nothing to work out here, buddy.
Where I come from, a deal's a deal. You can't just change things up. It's un-American. I've had enough of this. Are you familiar with Reaganomics? Bad guys coming in from the north! A contact from the south! Put them down! Da-da-da! Da-da-da-da! Come to low down. Hey, oops. Bulletproof. Help me out here. Jeg er ikke gang, bare rolig. Fuck's sake. My god, man. Kom nu, hurtigere. Er du seriøs? Skal jeg nok dem alle sammen inden for det mellemrum, jeg har, til at kunne skyde? Giv mig lov til sådan at loade og alt det der. Jeg er i gang. Jeg ved, om der ikke er den der. Den ramte ikke, af en eller anden grund. Okay. Den ramte det mindste. Jeg er ikke gang rolig nu. Dammit. Dem der kan ikke ramme herfra, jo. What the fuck? I've got you asleep. It's too hot out here. I'm making a run for the warehouse. Cover me. Jeg kan ikke sådan skyde ham der, når der er en står i vejen. Eller bygning der står i vejen. Taking heavy fire. It's like Fallujah all over again. Der var han. Så står den. Står den selvfølgelig i vejen. What the fuck? Ham der, kom der! Tak. Jeg er ikke lige den fødte sniper, skal jeg sådan lige nok have sagt. Nu er jeg flere skud jo. Hallo? Må jeg få flere skud? Jamen, jeg har ikke flere skud, jo! Hvad forventer du, jeg skal gøre? Kom nu! Heal dig selv lidt hurtigere! Så har vi bare særne i egen hænder nu. Det var da nemt. Så får jeg snigeskytte af ammo nu. Er du seriøs? Har de? Og hvad gør vi lige ved det? Jeg kan jo ikke nok helikopter med denne her! Jesus! Flanken gør ikke meget af mig lige nu. Heal dig så lidt hurtigere, tak! Inden du dør! What the fuck? Lortehelikopter forsvind! Huh.
Ja, men hvad forventer... Ja, må jeg godt få en bazooka eller et eller andet? Det kunne sådan være meget rart. Eller ikke? Okay, nej, tak. What the fuck, man? Yo, what up? Jeg fik dem. Oh. Døj, tak, døj, tak, døj, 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 tak. Super. Look alive, Buttercup. Sounds like our little shindig didn't go unnoticed. The rain's coming down a little too hard for my taste. I'm heading to cover. What? Hello? Take out those mortar teams and anyone else who shows up to avenge their fallen comrades. Got it? Det lyder sjovt. Jeg har ikke noget armor på den der med at holde dig. Wow, sniper. Hvordan forventer du, at jeg skal kunne gøre det her? Først skulle jeg skyde en helikopter ned, og nu forventer du, at jeg sådan skal finde mit eget ammunition til at kunne skyde alle de andre ned. La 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 la. Oh my god, kom nu afsted. Ja, okay, du slider bare den vej der, så. Træk mig i fingeren. Super duper. Lad nu. Jeg trykker på firkant mindst 15 gange der, før han reagerede. Hold da ild op, mand. Damn. Hvis man har skydet dem i hovedet, så hjælper det. Easy. Judging by the lack of gunshots and explosions I'm hearing, I'd say you're in the clear. Come find me in the warehouse, so we can finally get some FaceTime. Det lyder frækt. Når du var bare her hele tiden. Kan ikke bare gå ud. Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg skal den her vej her. Banke, banke på. Nu skal vi satme. Hygge os. 25 years and I still can't figure out if that smell is bad sanitation or just the abject loss of hope. I don't smell anything. Won't keeping up with that facade anymore. So who are you? Now look at you. American on the inside and useful on the outside. You're the perfect wolf in sheep herder's clothing. Way better than the SoCal douchebag I had to babysit at my last stop. Both patriots, though. Both the type that'll put your hand over your gosh darn heart when you hear the Star Spangled Banner at a 4th of July ball game. Useful on the outside. I work for Langley. Oh, langsam. Langley, as in CIA. Everything you need to know about who killed your father is in that file. What file? One of the plane that's about to take off. Shit. Hey, you're gonna need this. Oh. Dick, overstået, sir. Løb, AJ, løb! Stop! Fuck's sake! Whee! Skal jeg bruge den der? Det skal jeg vist. Ja, okay! Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men okay. Mit wingsuit, det er sådan lidt væk. Jeg er sådan helt vildt dårlig til at bruge det her wingsuit af en lang grund. Jeg tror ikke lige, hvor man fanger den der lige foreløbig. Flyet var lige foran mig. Men det stak stadig af. Let's do this. Before again.
Sådan der. Okay, det var da simpelt nok. Hej hej, farvel. Vi ses. Godt kastet. Whee, backflip. Det er ikke en wingsuit det her, det er en det er en faldskærm. What the hell? AJ, I take it you have the file. Yeah, and it doesn't tell me shit. Det er fordi den vender på hovedet, AJ. Redacted. You wanna know more? Keep your mouth shut and help me with the job. Then I pull off more of those black bars. Fine. What's the job? I'm here to bring down Pagan Min and Yuma. Something the locals can't seem to pull off. I thought you people were good at waging guerrilla warfare. You people? Golden Path's waging the wrong kind of fight. I'm here to show them how it's done. Step one, handle the airport. Step two, recruit the services of one AJ Gale. That's you. Meet me back here when you're ready. Oh, and don't mention our little arrangement to the Golden Path. They're not in the need-to-know column. Now, if you'll excuse me, I gotta hit the crapper. Pardon my French. Fedest. Jesus Christ, it's just a freaking hole in the ground. Og det er utroligt, at nogle missioner skal være. Det er ikke fordi de er svære, men der skal intet til, før at det går galt. Det vil blive en dårlig vane det her, synes jeg altså. Jeg gik igennem den mission før noget med 7-8 gange eller sådan noget, før jeg sådan kom igennem til det. Jeg er træt af de der stealth missioner, hvor det hele går galt, bare fordi man ikke er stealth mere.